Nu er det min tur, nu er det min tur! Hej! Hej! Hey, Fondok, har du ikke lyst til at spille Fortnite? Nej, ikke rigtigt. Jeg sidder lige og kigger ud i luften, så har ikke lige lyst til at rejse mig. Jo, kom nu, Fondok. Vil du ikke nok spille noget duo sammen med mig? Det kunne bare være virkelig, virkelig sjovt. Du kunne bare flække helt vildt meget, altså. Det kunne bare være sjovt. Nej, jeg gider ikke. Jeg dør bare hele tiden alligevel, så det er lige meget. Det er alligevel bare dig, som render rundt og slår alle folk ihjel, altså. Jeg dør fra starten af, og så sidder jeg der og glor. Men det er jo lige det. De har fået den her nye van, som kan genopleve dig. Så du behøver ikke at være død hele tiden, fordi du er så dårlig, så alligevel så kan jeg bare genopleve dig, fordi jeg er for bare vildt god. Vent, er det rigtigt? Er der kommet en reboot-van? Okay, jamen så har jeg da lyst til at prøve. Er I klar? Ja. Fordi reboot-van er kommet. Ja. Og vi er gode til at dø. Ja. Så det bliver super sjovt at prøve. Fondok, prøv at høre, nu bestemmer jeg alt. Inden jeg trykker ready. Ja. Nu tager du et andet skin på. Nu har du brugt det der 20 dage i træk okay, eller sådan. Okay. Hvad for et skin skal jeg så tage? Bare et andet. Og så skal jeg være nummer... Han tager lige et. Nej! Wow, så er vi fodbold! Wow, så skal der døs! Ej, der er ikke en fedt våben. Det kan godt være, det er mig, der skal teste det der. Ej, det er kylde. Jeg skal godt teste ham. I kan tage mit kort. Ja, men der går tid åbenbart. Du er blå. Ja. Hvor er du henne? Den er der oven på pizzabaren. Den er der i 70 sekunder endnu. Jeg skal godt teste, om tomatmanden gav mange match. Det gør den ikke. Men der var lige en her. Okay, du har taget den? Der er en mand. Jeg har kønne. Okay, godt nok. Der er en, han er meget let. Og der er en vane midt i retail, okay. Det er faktisk perfekt, for så spawner man med en våben. Jeg havde ikke noget våben før. Spawner man med en våben? Man spawner med en grå pistol. Åh, der er to på mig. Ja. Han er ikke noget sjældent. En knocked. Der er en over vest. Det er no-skin. Ja. Han er en, der er en på mig. En knocked. Nice. Kan du gå og redde mig, Bimse? Nå ja. Den er lige midt i retail, åbenbart. Det kan man så se på kortet. Hvordan der kommer en der. På den sidste. Perfekt. Nice. Det er en heavy sniper. Det er min. Okay. Pisse. Nå. Hvor er det? Jo, du må få den. Ikke kønne. Hey. Her, tag den. Så, okay, så det er den her bil reboot squad members. Okay. Så skal du holde den inde i... du skal holde den inde i lang tid. I 10 sekunder. Go. Okay. Kom tilbage, kønne. What, det er højt, mand. Det er meget højt, ja. Hvad står der? Så kommer der beacon og alt muligt, du. Hej! Og så spawner du bare der, mand. Ej, hvor er det sejt. Hvad sker der nu? Nå, der er en cooldown på i 2 minutter, så folk kan bruge den igen. Recharge. Prøv lige at høre. Zoom. Okay, det bliver man slet ikke træt af at høre på. Det er sgu da en god melodi. Han er en eller anden. Han har ikke noget skjold. Han har ramt 31 hvid. Han har nok. Nice. Han finder kommer stadig bagfra. En oven over mig her. Og der er også en der. Hvems Hvad? Får du sniper eller hvad? Yeah. Oh, nej. Nej. Jeg dør bare. Så det er fint. Han trappede mig. Det vidste jeg godt. Det var meningen. Skal jeg lige vide, boys. Det var selvfølgelig, du ville også gerne prøve. Ja, jeg ville bare lige gerne prøve det, ikke? Jeg dør nu. Hvor mange traps har han lige, ham der? Beep. Jeg tror, jeg stikker ham. Ja, jeg gjorde. Nice. Hvor er det grej nok. Jeg har en skat. Jeg har en skat, by the way. Uff. Er det ikke, du har fundet på Tinder? Der er en egentlig hernede. Ja, der er sgu da også. Helle! Jeg kommer simpelthen på lange. Den
døde. Nice. Hvor kom vi fra? Nå ja. Haha, så ikke en god joke, kynne. Haha. Hun er lige. Hun er lige herovre. Hun er lige. Ja, der ligger en P90 til jer, hvis nogen vil have. Ja. Kan vi gå derover? Ja, ja, det kunne jeg være. Jeg er i hvert fald død. Kom her. Hvorfor pusher du dem også alene? Jeg gik bare over en launch pad. En har ikke mere skjold. Nå, det er selv. Nede hernede. Sidste person er en Camille. Sidste person er her. Sidste er på min marker. Der kommer ned og blæser dig. Wow. Jeg blæser lige bimse. Vi skal bimse med sejr, til sejr. Ja. Vil vi ramme zonen nu? Nej. Nej, det er godt. Knocker den. Nice. Ja. Kom så. Vi kan gøre det. Vi kan bare win! Ikke du kan, eller du kan. I skød mig ned. Nice. Juhuu! Badabadam. Han har sat to traps, jeg har ikke set. Ej, nu skal vi ikke bruge den der igen. Så skal jeg redde mig inden om 30 sekunder. Om 10 sekunder. Godt. Redde mig! Nå, den her var godt, ikke? Ja. Den anden er nede i kælderen. Det kan være, jeg bare skal rest, kønne. Han er død. Ja. Så kommer han, eller hvad? Der er du der allerede. Med alle de gode våben og alle de gode mats. Kæft, man. Jeg skal lige have min pump igen. Det var han, jeg døde. Er der noget specielt sådan en sequence? Ser du, altså flyver du igennem? Eller spawner du bare? Jeg spawner bare. Nej. Wow! Okay, der er to hold på mig. I'm on my way. Thank you. Okay, knocked. Ja, yeah, også knocked. Ah, han fik mig ham der. Så er det bare op til dig, Bimse. Nice, mate. Nice. Og de tager på... Ej, hvor er det? Ja, ja. Men så får jeg også lov til at prøve det. Yes! Yeah. Yes! Hey. Nice. Så er jeg blevet simpelthen... Så er jeg inde i kønne. Da. Men jeg spawner uden nogle våben, jo. Ah, nej. Jeg har en grå pistol. Nå, grå pistol. Nu er det min tur! Hej! Velkommen tilbage! Jo tak! Over på bakken sydvest. Ind her, ned. Kom her, fuck. Shit. Hvorfor sidder hele den stof? No! What? Der kom en bag mig. Whatever. Afsted! Der er også en der. Lad ham nu være, man! Hvorfor? Fuck. Ah! Nej. Oh no. Oh shit. Der er mere end en her. Mhm. Oh fuck. Nå, no, der er to. Der kommer en til. Yeah, I know. Det er hans vej. Det er faktisk lov til det her. Der er ikke noget healing. Skønt, der er en til. Nej. Eller hvad? Skønt dig! Får jeg lov til det her? Får jeg lov til det her? What? Ja, de er du seriøs? What? Vent, hvad? Det kommer der. What? Nej, jeg kommer begge to. Yeah! LOL! What the actual... Hvad fanden får jeg lov til det der? Jeg har lidt skæg på.
Han er stadig helt altså, liv. Nej, jeg er død. Ikke nok. Han sniper mig. Nej, det kunne have været sådan et godt clutch. Beep. Er de stadig over på det røde? Nej, nede. Nej, den ene er på den blå. Ingen nok. Jeg kan ikke miss. Nice. Men... En bag den røde. Helt. Kom over til Bimse, eller? Bimse, pas på din ryg. Vi har kun... Åh, der. Han kommer. På vej. No. Nej. Ja. Jo, Pimse dø, du skal også rebootes. Ja, det er rigtigt. Jo. Ej, den der accuracy der. Den er jo lort. What are you trying? Jeg er på vej. Sådan. Fuck. Yo. What the hell? Lige på dig. Wow. Nå, nå. En knocked. Nice. Var det jer, der kom der, eller hvad? Ja, vi er lige ved. Hans venner kommer nok også nu, men... Hello, Windows. Lad mig, jeg skal ikke op på ting endnu. Hæ? Ah. Bloom. Han er ikke med at skjolde ham deroppe. Han er død. Hæ? Min Windows kommer med en anden forslag til opdateringer. Det er jeg da fuldstændig glad med nu. Åh, han løber sådan lort omkring. Nice. Er der en sløb til dig? Ja. Yeah. Sikkert en flink mand. Han har to sløbs. Til mig. Ja, der er en, der løb. Nice. Jeg skød ham en gang, men... Ja, han har normalt skar ham her. Kæmpe i landet, der kan huske, hvad det hedder. Den mandlige damage-an. Han er nok. Bum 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 bum. Femse, jeg kommer, du er i liv. Jeg kommer, yes. Ellers har badet dig.